Hej og velkommen. Mit navn er Mathilde, og i dag vil jeg vise jer nogle øvelser, som kan hjælpe mod let moderat artrose. Artrose det kan gøre ledene meget stive, og derfor vil den her træning hjælpe med at løsne lidt op, så det ikke bliver så træls. Husk lyt til din krop og stop, hvis det gør ondt. Lad os starte med at varme kroppen op. Det øger blodcirkulationen og gør ledene klar. Vi starter med fødderne. Placer dem midt på jorden og kør dem frem og tilbage. Det får ledene i foden til at komme i gang. Øvelse 2. Tag skuldrene op og bevæg dem langsomt tilbage i små cirkler. Det gør så skuldrene kommer i gang. Gentag det 20 gange. Den sidste øvelse vi skal lave er armbøjning eller strækning. Det får albuerne og skuldrene til at komme i gang. Gentag det 20 gange. Nu arbejder vi med knæ og hofter, så vi kan holde dem stærke og bevægelige. Husk at tage dit eget tempo, og du kan godt. Vi starter med knæet. Sid ned, løft en knæ ad gangen og hold det kort. Gentag det så 10 gange på hvert ben. Øvelse 2. Læg ned på ryggen på måtten. Tag benet forsigtigt ind til maven og stræk det derefter ud igen. Gentag øvelsen 8-12 gange på hvert ben. Øvelse 3. Læg ned på måtten. Tag forsigtigt dit ben ind til dig og åbn så hoften og læg det ud, og så forsigtigt tilbage igen. Gentag denne øvelse 8-12 gange på hvert ben. God balance er vigtigt for at undgå fald, så lad os styrke det. Stræk det ene ben frem og hold det lidt tid. Derefter forsigtigt få det ned på jorden igen. Gentag øvelsen 8-12 gange på hvert ben. Øvelse 2. Placer hænderne på væggen ud for dit bryst. Tag derefter armbøjninger. Gentag det 20 gange. Øvelse 3. Nu skal vi til at have lidt om balancen. Stå først 5 sekunder på det ene ben og skift derefter til det andet. Godt klaret, vi er nærmest ved at være igennem. Nu skal vi bare have lidt udstrækning og afslapning til musklerne. Nu skal vi have strukket armene ud. Så tag den ene arm over kryds og hold den. Gentag øvelsen 8-12 gange på hver skulder. Nu skal vi have strukket nakken ud. Du tager hovedet på skrå og tager din hånd op for at støtte lidt. Det skal strække i nakken. Gentag det 5 gange på hver side. Sidste øvelse er, at du bare får slappet helt af, så læn dig fremover og lad dine hænder røre jorden. Gentag det 5 gange. Fantastisk arbejde i dag. Det er super godt klaret. Husk at lave de her øvelser 2-3 gange om ugen. Og hvis du ikke kan mærke nogen forbedring, så gå til fysioterapeuten. Men ellers skulle det have en virkelig god virkning. Godt arbejde!